Hej til jer. Og tak for, at jeg må komme ind i dag. Hvordan har du det? Jeg har set en film, faktisk. Nå, var det hyggeligt? Var det en god film? Ja. Hvad var det for en? Det var også noget gammelt noget, du ved. Ja, var det bare? Ja. Ja. Så var det. Så, nå, det var da godt. Tag et glas der. Nej. Altså. Nej, tak. Men tak fordi du spurgte. Nå, måske skulle jeg vente lidt. Men jeg er også lidt spændt på at høre, hvad har været vigtigt for dig i dit liv? Vigtigt, det ved jeg ikke. Har det været at have arbejde, eller? Nej. Så ved jeg ikke. Så jeg var ude på min altan forleden dag, tror jeg nok. Ja. Ude og nyde solen. Jeg kan ikke huske, om det var godt ved det. Nej. Men det var hyggeligt. Ja, det var det vel. Ja. Jeg har ikke is. Der er ikke der is. Nej. Nej, det er lidt ærgerligt. Ellers så skulle du da have haft en. Ja, men ellers så kan vi ikke. Det kunne måske være noget af det, vi skulle prøve, om vi kunne gå ned og købe nogle is. Det kan vi da godt, jeg har. Ja. Men så lad os lige snakke sammen lidt her, og så lad os gå ned og få købt lidt ind. Altså ikke i dag, det gider jeg ikke. Ikke i dag? Nej. Nej, men så kan vi gøre det næste gang. Ikke? Ja. Jeg har ikke sovet så meget, vel? Så Nej. det er sgu næsten tomt alt sammen. Ikke? Så er det okay, jeg lige skriver lidt ned, mens vi snakker her? Ja, det tænker jeg nok. Så, men hvordan har du det med, har du fået snakket med dine forældre? Har I fået lidt kontakt igen? Nej. Det gider jeg sgu ikke, altså. Nej. Det er jeg ikke klar til. Så, ikke nu. Men altså, jeg kunne godt tænke mig at se nogle venner igen, ikke? Ja. Så, det er ved at være lang tid siden, så det kunne da være meget sjovt. Ja, det kan jeg da godt forstå. Det er jo rart at have nogen omkring sig. Ja. Og også fordi, at det er jo lidt kedeligt at drikke alene, ikke? Så Ja. det skal være sjovt med en fest og sådan noget, ikke? Ligesom det plejer at gøre. Men ses du ikke med folk, uden at man nødvendigvis skal holde fest og have en masse alkohol? Kan det ikke være hyggeligt? Det kan det godt være, måske man kunne se en film med nogen. Ja. Det. Du virker meget træt i dag. Ja, men det er kom lidt sent i seng, tror jeg nok. Ja. Og så kom du og vækkede mig, ikke? Så det er sådan lidt. Ja. Det skal du også have lov til, fordi det der. Så er det meget hyggeligt, du kommer, ikke? Så Ja. jeg vil godt have givet dig noget drik, ikke? Men jeg har ikke. Ja, men ved du hvad? Det er så fint. Men næste gang jeg kommer, så kunne vi måske tage en kop kaffe sammen. Var det noget? Kaffe, det er sgu noget lort, ikke? Men altså. Det ved jeg ikke, man har måske noget kamillete eller sådan noget. Jeg ved det ikke. Ja, men det kunne vi jo gøre næste gang. Ja, det kan vi godt. Og så se, om vi kunne komme ud og handle lidt. Så hvis nu man tænker på, hvornår du har følt dig tryg. Og så skal jeg jo tænke. Ja, det er også ondt. Det må du undskylde. Altså, jeg savner da lidt mine bedsteforældre. Ja. Det var rart at komme
hos dem. Det var trygt. Ja, du boede også hos dem i nogle år, gjorde du ikke? Jo, det blev de gamle, de var sgu nogle idioter, altså. Men hvad er vigtigt for dig? Det er ikke vigtigt. Der er noget, der er vigtigt. Det ved jeg ikke. Jeg kan jo ikke svare på, hvad der er vigtigt for dig. Så en god fest, det var altså meget fedt, ikke? Tænker jeg. Men man kan jo ikke blive ved. Nej. Det er jo også gammel. Jeg tror også, at den her bliver for gammel. Nå. Vigtigt, det ved jeg ikke. Altså. Nej, det kan jo godt være helt små ting, sådan Ja. det er vigtigt, at mit hjem ser pænt ud, eller at håret sidder, eller sådan helt ned til. Og jeg har da bredt mig her i går, altså det skal da ikke være det, der kommer ind på. Så jeg ved ikke, hvad synes du er vigtigt? Jamen, for mig, mit arbejde er faktisk ret vigtigt for mig. Ja, det er også men det er også vigtigt, at mit cool. hjem er sådan pænt og ryddeligt, og det er vigtigt for mig. Så der er mange ting, der er vigtigt Fint for mig. skal det være. Sådan er vi forskellige, og der er jo ikke noget, der er rigtigt og forkert. Nej. Jeg ved det ikke. Hvad med blomster på altanen, eller sådan et eller andet, kunne det? Jeg har faktisk haft en kaktus. Ja. Det tror jeg. Okay. Ja. Jeg ved ikke, hvor den er henne. Nej, det kan være, du stikker dig på den en dag. Det har jeg nok gjort. Nej, blomster, det er sgu ikke lige mig, vel? Men Nej. Ja. Måske en god bog kunne være godt. Hvad kan du godt lide at læse for noget? Jeg har engang læst noget Anders Sand. Men Okay. det ved jeg godt, det er mange år siden. Ja, men... Ved du hvad? Jeg har faktisk arbejdet på biblioteket engang. Ja, det er rigtigt. Så. Det kan jeg godt huske, jeg faktisk har læst lidt om. Så, og der Det var du glad der for? læste jeg faktisk også meget, men jeg kan da ikke rigtig huske, hvad der var sådan mest spændende. Måske vi kunne gå på biblioteket på et tidspunkt, Det kan vi også. og så se, om der var noget. Ja. Men Det synes jeg, der er en rigtig jeg er god jo idé. ikke så god til at læse mere, som jeg har været. Det kan du måske blive igen. Og ellers så... Du kan jo godt læse, så det er jo ikke... Så det er der ikke noget problem. Det kan vi sagtens. Det synes jeg er en god idé. Ja. Så er der også noget lidt andet end en barefest. Ja. Du har Så- sgu nok ret til at sige Ja. det. Det synes jeg er en god idé. Ja. Så, men skal vi så ikke aftale næste gang, jeg kommer? Så sidder vi lige og drikker en kop kaffe, snakker lidt sammen, og så tager vi ud og handler. Og så ser vi på, om vi også Ej, skal... det er lidt mange ting på en gang. Altså, skal vi ikke lige... Okay. Hvad siger du? Du kommer igen. Ja. Og så tager vi en kop kaffe. Eller en kop et eller andet. Kamillete. Okay. Ikke? Vi drikker te. Ja, godt. Ja. Ja. Og så ser vi, hvad vi har lyst til. Ja, Er det det, vi Jo. aftaler? det kan vi godt. Okay. En ting ad gangen. Ja, Som- vi tager en ting ad Som gangen. bedstefar sagde, ikke Ja. også? Ja. Stille og roligt. Ja, Det gør vi. okay. Godt. Men ved du hvad? Jeg tror altså godt, jeg kunne tænke mig at komme ind og sove lidt, hvis det var. Det er bare i orden, så vi er smut for i dag. Ja, jeg synes også, nu har vi snakket meget, ikke også? Ja, og det har vi. Ja. Men så må du sove rigtig godt, og Ja. så ses vi
Kan du ikke lige se, om der er en flaske vin i køleskabet måske? Det kan jeg i hvert fald. Tak for det. Godt. Super. Det er fedt.